Hej. I dag skal vi binde den her. Det er en sølvreven. Og den har jeg lavet for ikke så længe siden, men så var der en masse folk, som kom til at snakke om, at og det kunne jeg også godt selv se, at den sølvreven, jeg havde lavet, faktisk ikke var ret meget ligesom den sølvreven som original. Så nu har jeg læst lidt på lektion og bygget fluen lidt anderledes op. Så den, jeg laver nu, kommer til at være noget tættere på den rigtige sølvreve. Den eneste forskel kommer til at være, at kroppen her bliver bundet af et lidt andet materiale end på den oprindelige sølvreve. Ellers så er alt andet det samme. Så er det selvfølgelig, kan man sige, også en anden krog, for jeg bruger en Arik Stinger, og sådan en var der ikke tilgængelig tilbage i 88, hvor Bent Nusselhorn, han opfandt den her flue. Men jeg har hørt nogle sjove historier omkring den her flue, blandt andet, at han i oprindeligt bandt den af hårene fra hans hund, og at man nede i butikken, hvor han arbejdede, kunne købe nogle hår til sølvreven, som var fra hans hund. Det synes jeg er en ret fed historie. Jeg ved ikke, om den er sand, men det er i hvert fald en fed historie. Ellers så i den oprindelige opskrift er der så brugt hår fra Bens hund eller ulv. Men hverken ulv eller hårene fra Bens hund er så en helt vildt nem at skaffe. Så jeg bruger noget rev, som også er det, som ellers kan bruges, står der i den her fantastiske bog af Thomas Winge. Som hedder Havøjet på kysten. Og der er et billede af præcis den her... Den her sølvreven, sådan som den ser ud. Jeg tror, navnet sølvreven kommer fra, at den er lavet af rev, og så at der er sådan noget tinsel i. Det står der ikke. Det fortæller historien ikke så meget om. Men det er i hvert fald en flue, som var tænkt, som skulle være sådan en kutling-invitation. Og det fungerer den helt sikkert rigtig, rigtig fint til. Så nu går vi lidt mere traditionelt til værks, og lidt mere sådan som den oprindeligt var bundet. Så jeg har noget kropsskin her fra en rød ræv. Og det er det, vi skal bruge til halen, og det er det, vi skal bruge til vingerne, og det er også det, jeg bruger til kroppen. Og det er der, den her flue adskiller sig fra den oprindelige. Der skal bruges noget, som hedder beige body gills, men det materiale kender jeg ikke, og har aldrig hørt om. Men jeg kan se, at det er sådan lidt lignende, kommer til at ligne sådan lidt en fluffy dubbing, så derfor så bruger vi simpelthen bare noget af det her kropshår fra den her rev til at lave en dubbingkrop af også. Den skal have en hale og så to vinger henover. Det er sådan set stille og roligt og lige ud af landevejen. Der er ikke så voldsomt mange materialer, der bliver brugt i den her, men det er en simpel og en stille og rolig flue, som ser fed ud. Så nu tager vi lige, og så forbereder vi lige lidt af det her til halen her. Sådan der, så binder jeg et lille bund ind hernede. Tråden skal være rød, fordi hovedet skal være rødt. Sådan der. Har jeg fundet bundet lidt af det der ind som en hale. Sådan der, så sidder den fint. Så skal der lige to stråler Crystal Flash. En på hver side. Og der skal vi også bruge nogle af til vingen senere hen. Til den forreste af de, eller den der sidder tættest på halen af de to vinger. Så jeg binder lige en stråle Crystal Flash ind på den ene side. Sådan der. Så bøjer jeg det lige over, sådan, så det kan sidde på den anden side også. Sådan der. Det er selvfølgelig lidt for langt den ene dem her, så den klipper jeg lige lidt ned, så den passer lidt bedre i længden. Godt, så skal vi have bundet vores rib ind, og vores rib skal være sådan noget perlemorsfarvet, opal, mirror tinsel her. Den skal ikke være for tyk, for hvis den er for tyk, så kommer det ikke til at se ordentligt ud. Så det her, det er en medium, en small vil også være fint. Jeg tror faktisk, medium er fint, lidt afhængig af størrelsen. Jeg har bundet her på en light stinger fra Arik's i størrelse 4, fordi det er nemmere for jer at se, men jeg tror faktisk, den vil være rigtig fin at fiske med, den krog, som kommer til at være i sættet, kommer også til at være i en 6'er. Sådan der. Klipper jeg lige det her tindslag her. Så skal vi til at lave en krop, og der tager jeg simpelthen bare noget af det her hår her, og så hiver jeg det ud. Sådan bundt der, lidt ad gangen. Og så fordi det er lidt lysere i spidsen, end det er i bunden, så tager jeg lige og hiver det sådan lidt rundt her, så bliver det sådan lidt mere ens i farven, i stedet for at man får sådan en opdelt krop. Lægger jeg lige det bindetråd her. Og så er det op cirka midt på krogen, at den første vinge skal bindes ned. Vi klipper sgu lige det der af, det er der ingen grund til at have. Sådan der. Sådan. Kører jeg lige tilbage til der, hvor jeg har bundet ribben ned. Sådan der. Så tager jeg lidt af det her fine, sådan gråbrune dubbing her.
og ruller på tråden. Den skal ikke være for kraftig, den her krop. Så kommer fluen til at se mærkelig ud. Og det er klart, den skal som altid tapere, så den skal være lidt smallest ned efter, og så nogenlunde jævn op efter. Jeg har brugt lidt dubbing, ikke for meget, men heller ikke for lidt. Det er det magiske. Jeg er fuld af store sandheder her til i formiddag. Sådan så at kroppen bliver jævn, men jævn og fin, men samtidig at vi kan børste den ud, sådan så den kommer til at stride lidt, når vi når dertil, at sådan der. Så er jeg cirka op på halvvejs af krogen nu. Så tager jeg lige lidt mere dubbing og binder ned, og det gør jeg simpelthen for at få et lidt højere indbindingssted til vingen, fordi så er det nemmere at få den til at vende bagud. Ikke så meget, bare lige lidt sådan der. Sådan så jeg faktisk kommer til at binde ned oven i noget dubbing. Fordi så får jeg helt automatisk vingen her til at vende rigtigt. I stedet for at den kommer til at stikke meget lodret op, så kommer den til at vende rigtig, rigtig fint og bagud nu. Sådan der. Så tager jeg et nyt bund af mit rev her. Skal jeg finde et sted, hvor hårene er fine. Og har den rigtige farve jo. Der kan være en stor forskel på de her forskellige farver på det her rød rev, men altså om den er lidt mere mørkgrå eller lidt lysere, det, altså den nuance tror jeg ikke betyder så voldsomt meget, slet ikke når den kommer ud i vandet. Så tager jeg et bundt rev her. Og ligesom før, så når jeg har mit rev her, så tager jeg lige og så hiver jeg alt underulden ud, sådan så at jeg får en fin, sådan rimelig uniform vinge her, der ikke er alt for kraftig. Så binder jeg den ind, sådan så den ikke er helt lige så lang som halen. Har jeg lidt meget tråd ud der. Oven på min dubbing. Sådan. Klipper vi lige lidt af det her af. Men som sagt, det er en super, super fin flue, som ja, der er en hel masse. Faktisk en af de fluer, der er flest, der har efterspurgt gennem tiden, og jeg ikke vil lave som video. Og så er det selvfølgelig ikke i orden, at når jeg så forsøger at lave den, at jeg så ikke giver de rigtige mennesker credits og sådan nogle ting for at have opfundet den og sådan noget. Det gør jeg nu. Tak, Bent. Sådan. Lidt mere dubbing. Igen er det her underuld her, det er fint til det her. Så selvfølgelig, det er jo ikke den helt originale flue heller nu. Fordi jeg ikke har brugt det her furry foam, som er sådan noget skum med sådan noget, det ligner sådan noget lodden overflade på. Det synes det virker lidt mærkeligt at bruge til kroppen på sådan en flue som den her, særligt når det ikke er noget belastning og så bruge skum som krop, men ja, det var det, eller så det der body gills, som jeg ikke har hørt om før. Sådan. Ej, nu har jeg glemt noget. Helt ærligt, jeg har glemt noget. Det løser vi lige. Nu gør jeg noget, som lige er et trick, men som... jeg er nødt til at tage det om, så. Nej, jeg laver lige et trick her. Vi gør lige sådan her. Så kører vi ned oven i dubbing-kroppen. Det er fint nok. Og så skal der jo selvfølgelig lige noget flash på hver side. Men helt ærligt. Den skal jo være så oprindelig som muligt. Ja, det skal ikke være nemt. Jeg gør det ikke nemt for jer, det kan I godt se. Så skal vi binde en lille stråle crystal flash ind på hver side af den vinge her. Så det gør vi da lige. Det skal jo være så oprindeligt som overhovedet muligt. Det er som om den her flue, den bare ikke vil være nem for mig. Sådan, så er der en lille crystal flash i vingen også. Ja, det går nok. Så tager vi lige lidt mere dubbing, og så reparerer vi lige på det her. Så må vi se, om det virker. Det beklager jeg. Men sådan kan man hurtigt redde noget. Eller forsøge i hvert fald på at redde noget. Sådan. Se der. Det gik da fint. Man kan slet ikke se min røde bindestråd. Men bevares.
skal have dubbing lidt af her. Så mangler vi kun to ting, og det er at få tørnet rim. Og så er det at få, få lavet tre ting. Tørnet ribben, få lavet overvingen, og så undervingen. Så nu tørner jeg ribben. Det skal selvfølgelig være nogle jævne, fine tørn. Og der er det lidt irriterende, at den vinge der, den sidder midt på. Fordi så skal man altså lige balancere lidt med præcis, hvordan og hvorledes man lægger sin tørn, sådan, så man ikke får sin vinge til at stride alt for meget, som følge af det her. Fine jævne tørn, jeg får lavet her. Undtagen lige det sidste. Lad nu være, hvorfor vil du ikke det? Virk, nu blev der sagt. Sådan der. Godt. Så har jeg fået 5. Ja, de ser overhovedet ikke jævne ud, når man kigger over på jeres side. Det var det irriterende. Det må jeg lige gøre om. Det skal selvfølgelig være jævnt, det her, sådan så det ser ordentligt ud. Ser det ud nu? Nej, det ser stadig ikke jævnt ud. Det er også fordi, hvis man skal have helt jævnt tørn, og man skal have 5 tørn, så vil det alt andet lige være sådan, at 2,5, det er midt på. Og det vil betyde, at man kommer til at binde ind direkte oven i vingen. Og det er jo ikke fedt. Det er ikke der, det skal være. Så lige se, hvordan det ser ud. Ja, der er stadig en lille, der er stadig noget forskel på nogle af de tørn her. Det kan jo være, at jeg skal gå med 6 tørn så. Ja, ja. Jeg har ellers bundet en af dem. For lige at øve mig. For at huske det hele. Hvilket vi jo så alle sammen så, hvor godt gik. Hvad må vi så nødt til at gøre? Nu prøver vi med 6 tørn. Og det er altså, selvom det er en simpel flue, der ikke skal bruge så mange materialer, så er det faktisk ikke nogen nem flue at få til at se godt, altså se helt rigtigt ud. Hvorfor driller det der nu? Nu driller det hele driller. Undtagen Stefan, han driller ikke. Han sidder bare og griner af mig. Det driller stadig. Det er irriterende. Jeg vil tage lidt mere dubbing på. Fremragende. Det skal bare ikke være nemt, det her. Lidt mere dubbing for at få præcis lige meget, lige stor længde mellem for- og bagkrop. Eller den forreste del af kroppen og den bagerste del af kroppen. Altså, ikke det bliver bedre nu. Sådan der. Så fik jeg også sluttet på undersiden, ligesom jeg skulle. Det ser bedre ud, det der. Godt. Så blev det jævnt. Jamen, det er godt lige at tage et par fluer lige og få den her til at sidde lige i skabet. Og nu krydser vi så fingre for, at ribben ikke går op. Fordi hvis den gør det, så... Ja. Så starter jeg nok forfra. Og så ser jeg aldrig nogensinde det her. Men sådan er det. Ja.
Nej, men det er faktisk en flue, som jeg er helt overbevist om, nok skal kunne finde en hel bunke fisk, den her. Også grundet af alle, hvad skal man sige, de relativt mange sådan henvendelser. Det må betyde, at det er en flue, som har kunne fange mange fisk igennem mange år. Og det er helt overbevist om, fordi det er et flot mønster, som samtidig har, hvad skal man sige, de rigtige farver og det her bløde rævehår her ser super, super, helt sikkert super ud i vandet. Nu har jeg ikke haft den ud af fisk, men det ser helt sikkert super ud i vandet. Det er meget blødt og levende og sådan nogle ting. Den sidste vinge skal være lige så lang som den vinge, der sidder midt på kroppen. Jeg skal bindes ind her ovenpå, så det gør vi. Sådan der. Strammer ned. Sådan der. Sådan. Godt. Så klipper vi håret af helt tæt ved her. Og noget vingen også, kan jeg se, tydeligvis. Jeg har kun drukket cola. Vi tager lige en ny vinge. Jamen, det var da utroligt. Det var da utroligt. Nej, det her, det er okay. Det er okay. Nu. Nu gør vi det for fædrelandet, ikke også? Så må vi stå det igennem. Det kan ikke passe, det her. Det hjælper heller ikke, du sidder der og griner af mig og holder øje og vagter og sådan noget. For pokker, mand. Jamen, det er Nemesis. Det er fordi, jeg ikke bandt den rigtig første gang. Det må være derfor. Så det må det. Det er simpelthen. Det er karma. Det må det være. Nu skal han fandme ikke tro, han er noget. Siger fluebindingsguden eller et eller andet. Og mens de sidder på deres olymp af og griner. Og den anden vinge blev til gengæld flot og proportioneret. Med mindre jeg kommer til at klippe den af også, selvfølgelig, kan man sige. Så kan den være nok så flot forberedt. Og prøver vi igen her. Lige så fint. Sådan der. Det må være karma. Oh ja, den blev flot. Nu skal jeg lade være at klippe den af i hvert fald, fordi den blev virkelig, virkelig flot. Helt uden at klippe den i stykker. Man skulle næsten tro, at jeg havde brødet det før. Altså bindfluer. Sådan der. Ej, det er virkelig, den er fuldstændig perfekt. Som min lillebror ville have sagt, dengang vi var små. Måske man skulle skrue lidt der. Gør den lidt lysere. Sådan der. Ja, ja. Og så lige the final touch. Lige en lille smule som et falsk hackle på undersiden. Det er selvfølgelig også bare de samme hår igen. Jeg håber, det er underholdende for jer at se det her. Fordi... ja. Jeg er i hvert fald træt af det nu. Så piller vi lige de længste dækhår ud. Så drejer vi lige fluen om. Så kan I nok ikke så godt se det, men... Så skal den her, den skal jo ikke være så lang, for det er jo et falsk tackle. Når jeg bundet den, jeg har bare lige lagt tråden løst en enkelt omgang, så foldede jeg det lige lidt ud, sådan der. Sådan, så det kommer til at ligge sådan lidt ud på siden også, det her falske hackle. Sådan der. Hey, uden at klippe tråden over os. Og så former jeg lige et lille fint rødt hoved her. Det skal selvfølgelig have noget lak og sådan nogle ting. Så laver jeg lige en whip finish. Jeg kan se, at ribben er lidt skæv herovre på min side. Men den er ikke skæv på jeres side. Så det er jo sprang tråden ind midt i min whip finish. Det var også for... nu blev mit hoved heller ikke så kønt, som det var før, for jeg var nødt til at binde tråden på igen. Og så fik jeg pustet rev ud over det hele. Så bliver det kun to knuder på den whip finish, og så håber vi, det holder. Sådan. Ja, nu kommer hovedet også til at ligne lidt mere den originale der i bogen. For pokker. Så får den lidt lak. Det står der nemlig også i oprindelige opskrift, der skal. Så den får lidt lak her. Uden at lakere vingen.
Så. 1, 2, 3, klar, parat til start. Så folder vi lige det hele sådan lidt ned. Sådan der. Og så børster vi lige. Og så skal det nok passe, hvis jeg fik ribben børstet med ud. Så får den lige en tur her med børsten. Og så har vi faktisk et styks rigtig, rigtig fin streamer, som virkelig har en god profil, som en kutling eller en lille... der står ålkvarpe yngel også. Jeg synes, den er lidt kompakt i forhold til at være en ålkvarpe yngel. Den her. Men en kutling, det kan den helt sikkert gå som. Tak fordi I stod det her igennem med mig. Det betyder meget at huske at abonnere på kanalen, ikke også? Det gik, som det gik. Karma, må jeg sige, ramte mig. Til to, næsten 21 minutter at lave den her video. Det er alligevel imponerende. Til en flue, som kun har tre materialer. Men ja, jeg håber, I var underholdt. Og knæk og bræk derude.